For nogle år siden, så havde jeg et problem med mit højre øje, hvor linjerne på et sådan stykke kvadreret papir, som det her, er buet. Det er meget generende, og gør også, at man skal bruge ekstra styrke i glassene. Så jeg havde set på det her papir dagen inden jeg kom til Gitas kursus, og kunne altså se, at linjerne var buede. Jeg har også været til øjenlæge, skal jeg lige tilføje. Og så da vi sang på tonen A i cirka en time, så havde Gita sagt, at vi skulle prøve at fokusere på et helbredsproblem, vi havde. Og jeg fokuserede så på mit øje og oplevede, at det var ligesom om, at det åbnede sig i kraniet på mig. Ligesom om, at der var noget, der sagde klik og slap op i hovedet. Og til min store overraskelse så, da jeg kom hjem den aften, så var linjerne på det kvadrerede papir pludselig blevet lige. Og det har de været siden. Og det er jo altså tilbage i 2009, så det har været meget positivt, at det har holdt sig siden.